programmet blev præsenteret af Kinder Maxi. Programmet præsenteres af Coca-Cola Zero Skichalet. Ej. Undskyld, det er min kyn. Han ringer hele tiden, efter vi har fået full rate. Ej. Få dobbelt op på taletid i 3 måneder. Du får 10 timers tale til kun 119. Bestil nu på fullrate.dk. Mobil, tv, bredbånd. Så er der udsalg i Føtex. Sådan! Få Meril eller Café Noir. Flere varianter. Kun 38 kroner. Føtex, vi gør mere for prisen. Du må aldrig lade din kone, kæreste eller søster opdage Zalando.dk. Kæmpe vinterudsalg lige nu på Zalando.dk. Hvad vil du gøre, hvis du vandt? Køb et helt nyt kamera, gitaren du altid har ønsket dig, eller går du hele vejen med en skinnende Ferrari? Din drømmebolig eller en luksusjagt? Tilmeld dig nu og få 100 kroner gratis. Uanset hvad dine drømme er, det hele starter hos Casino Euro. Hver tredje Alkaline batteri bliver smidt ud, mens der stadig er brugbare strøm tilbage. Kun Duracell har et indbygget powercheck. Det viser, hvor meget energi der er igen, så du kan få mere strøm ud af dit Duracell-batteri. Duracell with powercheck. Guaranteed to last. Det er jo en livsstil at være købmand. Det er min kone, det er spardame, og jeg er sparknægt. Rigtige købmænd har masser af gode tilbud. For eksempel knursovs, flere varianter, 14 kroner. Eller Royal Pilsner eller Classic, 24 flasker, 69,95. Nu kan du også downloade Spars nye app, som gør det smart at købe ind. Det bedste er at være sammen med familien. Det bedste er at lege med min mor og far. Feriebolig og luksuscamping overalt i Europa. Gå ind på friferie.dk og bestil eller download vores katalog for 2013. Min bedste ferie nogensinde. Velkommen til Dating.dk. Vi er Dating.dk. Og vi vil rigtig gerne have dig med. Så gå ind og opret en gratis profil med det samme. Kærligheden starter her. Han er deres eneste håb. Still haven't even paid my fish guy. I gotta pay my fish guy. Men kan de klare sandheden? There's rules. Ramsay's Kitchen Nightmares. Nyt afsnit mandag kl. 20 på TV3. Oh my God, it's Amanda! She's been taken. Where is this girl? I'm not trying to beat the state, trying to save my daughter. I don't know who you are. I don't know what you want. But I will find you. And I will kill you. Liam Neeson. Søndagsfilmen Taken i aften kl. 21 på TV3. Hundredvis af kendte mødte op til audition på Masterchef. Jeg skal være med i Masterchef! Du har simpelthen været med i for meget. 42 kendte, men kun én vinder af Masterchef 2013. Du er sikker på, at du selv har lavet den? Min mor har hjulpet mig lidt. Masterchef hver mandag til torsdag kl. 19. Premiere mandag den 28. januar på TV3 og på Viaplay.dk.